var 12-14. Det er et mandegilde, og vi var virkelig højrystet og overrislet og muntre og glade. Jeg hørte ikke lige sådan det indledende, men lige pludselig så sagde Preben, at jamen det er i orden. Ja, vi vil væge. Hele eftermiddagen, der var stemningen simpelthen blevet højere og højere og højere, og til sidst der kunne alting ske. Og det var det, der skete. Jeg tænkte, at det var kort tid, han havde til at træne sig op til at skulle løbe en maraton, og jeg kunne ligesom se, at han var nødt til at skulle tabe nogle kilo. Så jeg tænkte, det blev svært at nå. Hvis han kunne løbe et maraton på ikke over 4 timer, så ville jeg give 10 billetter til Rio på business class og den første nat på første klasses hotel. Jeg har nogle gode venner, som har hisset mig lidt op, og de har sagt til mig, at vi skulle lave noget væddemål, om jeg kunne gennemføre et maraton. Og det drejer sig om, det er Hamburg Marathon, som er i starten af maj måned i 2014. Det er nok en svær opgave at komme til at gennemføre det, når man er 65 år og vejer 112-14 kilo. Det er egentlig lidt skørt, men altså, på den anden side, så kender jeg Preben Andresen, og jeg ved, at har han sat sig noget for, så vil han det, og så gør han det. Så jeg turde ikke at sige noget om udfald, selvom jeg egentlig var lidt i tvivl, om det kunne lade sig gøre, men havde det været en af vi andre, der havde været, så har jeg rystet på hovedet og sagt, det vil aldrig gå. Selvfølgelig vil det prestigemæssigt betyde noget for mig, hvis jeg kan gennemføre det, men det er egentlig mere for mig selv og for min daglige hverdag, at jeg vil føle, at jeg vil få det bedre. Det er ikke så meget for at løbe rundt med en medalje, som jeg eventuelt måtte kunne få. Men hovedgevinsten, det er, at jeg kan få det bedre kropsmæssigt uden medicin. Plus at jeg jo også gerne vil have det her flyvecertifikat igen. Flyvning har været en stor del af mit liv. Der har fløjet cirka 2.000 timer, og har egentlig fløjet mere end mange, som starter som professionel. Jeg vil gerne komme ud, og det er lidt spændende at se det hele ovenfra. Det er det altså. Efter jeg har fløjet siden 84, så har jeg i 2 år ikke kunnet på grund af for højt blodtryk og for højt blodsukkertal. Tidligere der kunne jeg få det sådan, hvis ikke jeg var ude at flyve i 8 dage, så blev jeg nærmest umulig. Så det kunne godt være folk på værkstedet, der sagde til mig, skal du ikke snart ud at flyve? Det har jeg faktisk ikke løbet i de sidste 10 år, i og med at jeg fik et nyt kunstigt knæ for 3 år siden, og i de sidste par år op til jeg fik det, der kunne jeg ikke løbe på det gamle knæ, og så går det altså også en rimelig stykke tid, inden at det nye knæ det fungerer godt. Men knæet er ikke nogen problem i dag, så det er kun at komme, skal bygges op, så skal det nok komme til at køre. Altså at starte fra ikke at kan løbe, og så komme op på at kunne løbe en maraton på et halvt år, det er nok en noget uoverskuelig opgave. Og derfor så skal jeg ud og have kontakt til en coach, som kan dels pace mig frem, og dels også sige, hvad jeg nu skal gøre, og hvor meget jeg kan holde til. Ja, lidt champagne. Grundlæggende en ekstremt sympatisk ung mand på 65 år, jeg møder, som jo
Jamen bare en rigtig lun person, og jeg fatter i hvert fald hurtigt sympati for ham. Da han siger, at han har tænkt sig at løbe maraton om 4 måneder, at det er en stor udfordring. Også fordi, at hans dåbsattest, den jo trods alt er lidt fremskreden. Men så samtidig så er jeg også tilhænger af, og det er også det, jeg plæderer, at alting kan lade sig gøre. Så jeg tænker, det er jo bare en spændende udfordring. Lad os se at komme ud over stepperne. Så har han også lidt med et knæ og sådan noget, der gør, at det er en endnu større udfordring, ikke, for ham. Og kan der bare det en lille smule op, og så er der en 20, vi oppe på. Når vi har en 65 år ung mand, som kommer til mig med et kunstigt knæ, der ikke har løbet før, der siger, at han vil løbe maraton om 4 måneder, så er det i hvert fald en person, der kan lide at sætte overlæggeren rigtig højt. Hvorvidt det er realistisk, det må vi lade tiden vise. De 4 måneder kan godt risikere at skal parallelt forskydes en anelse. Men det generelle i, om han kommer til at kunne være i stand til at løbe et maraton, det må vi tage bestik af hen ad vejen. Indtil videre har han i hvert fald vist, at han er dedikeret, og at han går og klør på. 12. Ja, så stopper du bare. Fint. Det er godt. Ja. Det var det. Nu er vi allerede færdige. 6 nye skiver. Flot. Ja, det er fandme flot. Ja. Det er rigtig godt. Hvis Preben har sat sig noget for, så går han efter målet. Det tror jeg egentlig altid, han har gjort. Så det virker hans liv, og virker også på, at har han sat sig noget for, så har han gået efter det. Og det viser det projekt jo også her, at han er gået efter målet. Der vil jo også komme mange andre sidegevinster, hvis jeg gennemfører det her. Så der skal gøres en indsats. Og jeg forventer egentlig, at jeg vil sætte næsten halvdelen af min tid af til det på almindelige ugedage. Så er det op om morgenen at komme i gang. Det jeg ikke spiser mere, det er kartofler og ris, pasta og brød, kage. Det er hovedsagen. Og med hensyn til drikkevarer, der er det jo altså de fornuftige drikkevarer nu. Det er først og fremmest vand, og så er det lidt kernemælk til hverdag. Og når det bliver weekend, så er der plads til et glas rødvin og i ny og næ en øl. Det er de største omvæltninger. Der spiser mere proteinrig mad. Det er meget med kylling og med fisk og mange grøntsager. Og til morgenmad er det omelet og med bacon i og nogle grøntsager. Og det virker fint på min mave, og der taber mig med det kombineret med motionen. Og det er også en diæt, man sagtens kan følge fremover. Min motivation skal jo være, at der er nogle gode venner, som jeg mødes med en gang om ugen, og at de følger meget med i, hvad der nu sker. Og når man ligesom har offentliggjort, at man prøver at gøre det, så bliver man jo rimelig meget til grin, hvis man ikke når bare et stykke af vejen. Og det er da noget af målsætningen og motivationen. Den er på. Det var godt. Det er også en makker. Preben har ændret sig meget her, siden han er begyndt at træne og omlagt hans kost. Han er blevet meget gladere. Han virker meget tilpas. Ja, det er jo tydeligt at se på hans omkreds, at han har vist tabt sig 15 kilo. Og han... Jeg synes, der er sådan lidt mere selvtillid over ham.
Man ser jo mange i vennekredsen, kan vi godt sige, som ikke lige får taget sig sammen, og derfor så vil jeg forsøge, om jeg kan prøve at være et godt eksempel og vise, hvad man kan gøre uden brug af andre hjælpemidler end motionen. Hvis man indgår vægemål på den måde her, ikke, også, så kan der jo kun komme noget godt ud af det. Hvis man kan tage 15 kilo og blive fri for diabetes. Jo. Så der var flere, jeg kender, at jeg burde indgå det samme vægemål med. Jeg må da sige, at jeg har da været lidt misundelig på Preben. For jeg har tænkt, at bare det var dig, der havde den viljestyrke. Bare det var dig, der kunne gennemføre det. Og, altså, så langt som han er nået. Og jeg har jo også problemer med sukkersyge, men altså i diabetes 2-form. Så. Og jeg mener også, det var den, som Preben han havde. Og jamen, jeg beundrede ham lidt, fordi altså, det var pokkers, kan han gøre det, så burde du også kunne gøre det. Men det kneb mere, så jeg tog hatten af for det. Jeg synes, det var godt gået. Virkelig godt gået. Double O wing, clear to runway 04, wind at 030 degrees at 2, altimeter 3014. Angående PMA, Preben Morgård Andreasen, træner med Mogens, har nyt højre knæ, som han har fået for 3 år siden. Træner på cykel og loop, tabt sig 13 kilo og har trænet med Mogens siden januar 14. Kommer med henblik på, om det er realistisk at løbe maraton med sit nye knæ. Mål, vil gerne løbe maraton. Set ud fra fysioterapeutisk synsvinkel vil jeg ikke anbefale PMA at løbe maraton efter at have undersøgt knæet. Det vil være for stor slitage. Jeg anbefaler, at han fortsætter med cykel samt træner i loop. Han kan eventuelt supplere sine gode ture med let løb. Fysioterapeut Lars Nørskov, Benefit Viborg. Det var ordene. Jeg ved, at fordi hans kone fortalte mig, at han tager det som et nederlag, at han ikke gennemførte den i Hamburg. Vi ville jo alle sammen have troet på ham, så fremt han sagde, at hans læge havde frarådet det. Men vi fik det på en kopi, hvor vi kunne se alle sammen, at det var altså rigtigt. Og altså, når Preben han siger noget, så passer det. Så det var ikke nødvendigt at komme med på skrift, men det gjorde han, fordi at det gik hans ære for nær. Om han har troet på, at han kunne gennemføre det, det han arbejdet på, men altså, han er helt sikkert vil give det en stor chance. Måske var han faldet om af træthed inden, men han ville i hvert fald have gjort, hvad han kunne. Jamen, jeg fortsætter selvfølgelig med diæt, og jeg fortsætter med træning, og det vil jeg gøre under alle omstændigheder. Og der arbejder jeg hen imod at få flyvecertifikatet, og det tror jeg på at få om ganske kort tid.
selvfølgelig indimellem ting, der skulle lære at tie stille og lade være med at sige, at der kan også dit, der kan også dat. Men der er alligevel glad for, at der er blevet holdt op på det, og det viser sig jo, at når man gør en indsats selv, så kommer der virkelig noget ud af det, og det har virkelig været behageligt at være i det træningsforløb. Og diæten er bestemt til at leve med. Det er noget, jeg vil fortsætte med uden at have de store afsavn, og jeg vil også fortsætte med både cykling og med loop. Så det er en succeshistorie, helt sikkert. Jamen altså, jeg synes at vi har begge to vundet. Altså, det han har vundet, det er da meget mere værd. Jeg har fået taget blodprøver ved lægen, og de ligger meget, meget fint. Det er både med hensyn til blodsukker og i det hele taget antallet lever og nyrer. Det ligger fint, så det er jeg sikker på, at det bevirker, at jeg får nogle gode år. Jeg tror egentlig, han har opnået meget af det, han gerne vil. Ved han har tabt, så han har lagt hans livsstil lidt om. Så jeg anser ham egentlig for at være en vinder i det her projekt. Jamen det har jo ændret, at jeg ser meget mere positivt på hverdagen, og at jeg når mange flere ting, end jeg gjorde førhen. Så og det giver meget bedre humør, så det har virkelig ændret det. Det har det. Roger, what's the surface temperature?